så er vi her i Fredericia. Fredericia har et rigt byliv, og jeg vil vise jer nogle af de steder, man kan tage ind for at have en god aften. Som for eksempel Brædeby. Så lad os bare gå ind. Så var vi på Brædeby, og nu går vi videre til næste sted. Yes, så er vi nået til den eneste. Her er der masser af gang i. Det er et andet godt sted i byen med måske lidt dyre bajer, men stemningen er ikke til at diskutere. Det er et godt sted. Her er vi ude foran Milanos. Det er en klassiker. De laver god kebab og gode pizzaer hele natten. Når du har været ude, byen er ved at lukke, og du er sulten, så er det Milanos, du skal til. Og så kan vi se Freddy's, som er en ny natklub, der lige er åbnet i Fredericia. Det er en rigtig fin natklub, masser af god musik. Der er også en anden, lidt ældre natklub dernede, der hedder DNA, som også er rigtig fin. Der er masser af gang i hele natten. Så nu er vi jo så nået til Street Food, som er et sted, der serverer rigtig god street food her i Fredericia. Det er måske, hvis du ikke har så meget lyst til at drikke og bare vil have noget mad. Man kan selvfølgelig også godt drikke derinde. Det er et rigtig hyggeligt sted med god mad og gode bajer. Så står vi her ved markedet under broen. Det er noget, der kommer en gang om året. Her under broen kommer der en masse arrangementer. Der kommer sådan noget som rock under broen, og der kommer en gang imellem cirkus forbi. Der er masser af sjove arrangementer hernede. Til markedet under broen kan du få, der er masser af boder med øl og god mad, og der er masser af steder, du kan købe ting billigt, CD'er og så videre. Og også forlystelsesparker. Det er et rigtig godt sted at være.